Og vi er inne i Myrme. Vi husker tjige. De. Det kan I nok regne ud. Det om Anne Mette er en pige. Og det her. Sådan der. Så skal hun mises lidt med os. Og kysses. Det er meget vigtigt. Så har I set, at hun er i hvert fald en pige, ikke? Ven. Nu holder du lige op. Og så skal vi tjekke Isabella. Netop om det er to piger, jeg har. Kan man se noget? Se godt efter, om det er en pige. Det tror jeg, det er. Au, hold op med at rive, mor. Hold nu op med at rive, ikke også? Isabella. Sådan der. Nogle kæles, men det skal man også huske. Det skal man faktisk huske med at gøre med den begge to, ikke? Med Isabella. Og hun har det nogle gange mere kysse. Bare så I ved det. Nu ved I det. Overhængt. Så er det. Du kan kysse. Nå, den der. Det skulle I lige have lov at se. Mor fik kys af Isabella. Og så skal I se noget andet. Det er hende her. Det er Mette. Om hun også vil kysse med sin mor. Det er ikke sikkert. Hun skal også kæles lidt med i dag. Ja. Hende ærer vi også. Nu kan I se Isabella, hun er nysgerrig. Åh, her var en mere. Jeg spuner ud over det hele. Vi kan støvsuge, ikke? Ja, vi kan støvsuge lige om lidt. Sådan lige op, altså. Så Isabella, hvad er det med øjnene? Åh, lille Anne Mette, du skal kæle. Ingen også. Ja. Sådan der. Knæk sagde min arm lige. Så gør vi sådan der.